Ikke ret meget, der. Hallo, det der træ, det vælter så snart Patrick, og den ikke kommer. Kan du ikke skubbe? Er du ikke utroligt stærk? Nej. Jeg er ikke syg. Her ser vi først til se drenge. Det godt kan lide at skubbe træer. Liv René og Jakob og Patrick er vist heller ikke. Nej, René, kan du ikke gerne lave klimaks? Så kommer du og tager ja. Faktisk er der hånd på. Ja. Det er det dumt ud. Det bedste er, at det var lodret, da vi begyndte. Hvorfor tænkte du på det dumt træ? Fordi det råd. Fordi det råd. Du må ikke skubbe meget. Hvem har forklaring på, hvorfor I skubber til et fucking træ? Godt bål. Det er, præcis. Hvorfor skal det væltes? De skubber det nu, fordi at de er bange for, at folk kan få det i hovedet lige pludselig. For nu er det usikkert. Hvorfor er der ikke en af der kravler op på det? Og hopper ind, og det vælter. Det har de foreslået. En femmer til den, der retter det op. Det er ikke særlig meget. Skal der er nogen, der gør sådan her, så må man hive det bagud. Det er hver gang sådan bare skynder mig. Hvor er det gjort? Det er så dumt at se på. Helt ærligt. Jeg er det hele. Ja, det er min klasse første ting.